PhD-graden har betydet rigtig meget for mig som jurist. Jeg vil gå så langt som til at sige, at det først var, da jeg tog PhD-graden, at jeg for alvor lærte den juridiske metode, og at jeg begyndte at tænke selv, og ikke bare læse og aflevere det, jeg havde læst. Jeg mener faktisk, at de 3 år på universitetet, hvor man får lov til at udvikle sig fagligt, de er rigtig, rigtig godt givet ud, og jeg mener faktisk også, at man løfter sig til et niveau, som man ikke nødvendigvis havde nået, hvis man var 3 år ude i f.eks. en virksomhed. Det er klart, at det jo selvfølgelig også har det med sig, at man så bliver specialiseret, og det er derfor, man bliver så dygtig. Men hvis man så formår efterfølgende at få et job, hvor man kan bruge sin specialviden, så er man milevidt foran andre. Der er ingen tvivl om, at når jeg skal ansætte folk i dag, så vil det have en betydning, at de har en PhD-grad. Det jeg oplever, det er, at når man har taget en PhD-grad, så har man fået mere luft under vingerne i forhold til den juridiske metode og i forhold til at arbejde og tænke selvstændigt. Så jeg mener helt klart, at det er en kvalifikation, som vil blive lagt mærke til, og som også betyder, at man skal have en stilling, der svarer til de kvalifikationer, man har. Det er klart, at jeg var meget spændt på, hvordan overgangen fra de forholdsvis mange år på universitetet og så ud i det virkelige liv ville blive. Og det var en meget positiv oplevelse af, at der var brug for min viden, og også at jeg kunne bruge direkte den store faglighed, jeg havde med mig, at den kunne bruges i hverdagen ude i samfundet.